Hvad er du klædt ud som? Politi. Politi. Hvad er du klædt ud som? Heks. Nej, det lyder altså lidt uhyggeligt. Og hvad er du klædt ud som? Drage. En drage. Og hvad er du klædt ud som? Jeg ved det ikke. Okay, du kan lige tænke over det. Du må være lige det, du har lyst til. Foreløbig har en politimand og en heks og en drage. Og hvad er du klædt ud som? Hvad er du klædt ud som? Konge. En konge? Ja, god idé. En dronning var det. Det er du overruler lige. Okay, det er en dronning. Hun kan sagtens spille kongen. Og hvad er du klædt ud som? En ridder. En ridder. Fedt nok. Altså en konge, en ridder, en drage, en heks og en politimand. Det bliver en god historie. Jeg har allerede en god idé, faktisk. Der var engang en konge. Kom deres majestæt. De sidder lige her. Så siger du jo lige, åh nej. Det er ikke så godt. Det er så godt. Der er ikke nogen, der går ud i skoven. De er alle sammen bange. De er alle sammen bange. Jeg må finde ud af, hvad det er. Ved du hvad? Det tør du ikke selv, så du kalder lige på ridderen. Kald lige på ridderen. Du siger bare, ridder. Du siger bare, ridder. Ved du hvad, det behøver du ikke. Tryk bare på den der knap, så kommer han. Ja, der kan du se, det virker fuldstændig. Ridderen sagde, hvad er der, konge? Hvad er der, konge? Og ved I hvad? Kongen gav ham bare lige en seddel. Giv ham lige den her seddel. Den giver du bare til ridderen. Ridderen kiggede på den og sagde, det er i orden. Det er i orden. Den klarer jeg. Den klarer jeg. Jeg tager ud i skoven Jeg tager ud i skov. og finder ud af, Jeg finder ud af, hvad det er, der gør borgerne bange. og hvad der gør borgerne bange. Det var kongen glad for, så hun gik straks ind på sit værelse. For dronningen var det jo faktisk, det undskyld, det var dronningen. Dronningen gik herind. Lige for at spille lidt PlayStation. Sæt du dig lige her. Ridderen derimod, han gik ned i garagen og tog en hest. Tag lige den hest der. Og så red du ud i skoven. Nej, lige et øjeblik. Har du taget ponyen? Tag lige den store hest, ellers så kommer vi aldrig derud. Den her vej. Red du lige ud i skoven. Da du kom derud, så satte du dig lige her. Og sagde, nu bliver det altså lidt spændende. Nu bliver det altså lidt spændende. Hvad det er. Hvad det er. Jeg er heldigvis ikke bange. Jeg er heldigvis ikke bange. Stille. Hvad er det? Lige et øjeblik. Jeg synes, jeg hørte noget deromme bagved. Dronning, du må hellere sætte dig derovre. Lige et øjeblik. Jeg synes, jeg hørte noget heromme bagved. Nej. Hallo? Nej. Hey, må det godt blive lidt uhyggeligt? Hold da op, mand. Det var vist godt, du blev hjemme, dronning. Ridderen rejste sig op. Han var ikke lige sikker på, hvad det her det kunne være. Hænderne op i lommen. Nu bliver det alvor, du. Det var en god troldebrud, den her. Hvad er det? Jeg synes, jeg kan lugte ridder. Goddag, ridder. Du kan godt tage det svær væk. Jeg har så tyk hoved, du alligevel ikke kan stikke igennem mig. Nu skal jeg sige dig en ting. Nu står jeg en giftig brud, så der falder død om. Så gælder det bare om at komme væk da. 1, 2. Ridderen trak sig tilbage. Han kunne godt se, at det nok lige handlede om at få lagt en plan, inden han gjorde det af med trolden. Da han kom hjem, satte han sig ind på kontoret og sagde, fy for pokker. Sådan en grim trold. Sådan en grim trold. Nu skal han få en lærestreg. Jeg ringer til politiet. Godt, ring til politiet, så godt. Ding-ling-ling. Ding-ling-ling. Hvem er det? Det er en ridder. Hvorfor en ridder? En ridder? Jamen, hvorfor en ridder? Det er mig op fra slottet. Det er mig op fra slottet. Jeg har brug for hjælp.
Jeg har brug for hjælp. Skynd dig at komme op. Skynd dig at komme herop. Ikke alt det snak, Ikke alt det snak. Okay, jeg kommer nu. sagde betjenten og sprang ud på politimotorcyklen. Satte sirenerne på og kørte. Jeg er sikker på, at du kører godt til den her. Han kørte lige op, så sagde han, hvad er der sket? Hvad er der sket? Der er en trold ude i skoven. Der er en trold ude i skoven. Vi er nødt til at gøre noget. Vi er nødt til at gøre noget. Det har du ret i. Det har du ret i. Jeg tror bare ikke, vi kan klare det alene. Jeg tror bare ikke, vi kan klare det alene. Måske skulle vi spørge heksen, om hun kan hjælpe. Måske skal vi spørge hesken, om hun kan hjælpe. Det var en god idé. Sagde ridderen, og så tog de hen til heksen. Den her vej, kom. Vi går hen og banker på, ser vi om hun er hjemme. Du banker på. Kunne man høre ind fra stuen. Det er politiet. Er det politiet, der banker på? Ja. Sagde betjenten, og så kom heksen ud og lukkede op. Hun turde ikke andet. Sagde, hvad vil I? Hvad vil I? Vi har brug for hjælp. Vi har brug for hjælp. Der er en trold ude i skoven. Der er en trold ude i skoven. Kan du gøre noget? Kan du gøre noget? Vi har en plan. Sagde heksen, der allerede havde en god idé. Sagde, kom med ind på mit værksted. Hvad kom i gang med at finde på? Ja, så siger du lige, jeg har en idé. Jeg har en idé. Jeg laver en trylledrik. Jeg laver en trylledrik. Kom med mig. Kom med mig. Så gik de ind på heksens værksted, den her vej. Derinde der tog hun simpelthen lige en krukke og satte op på bordet. Og så begyndte hun at blande alt muligt. Først puttede hun noget tryllesalt i. Så tog hun 2 frølår. 3 krokodilletårer. Ørerne af en snotunge. Og en halv liter cola. Og til sidst det allervigtigste, ægte heksemagi. Hun tog sin tryllestav og svingede henover, mens hun sagde de hemmelige trylleord. Helle, mini, drømmeland, hende med til Vatikan. Det er lige det, man skal sige. Det begyndte at ryge, og pludselig eksploderede det. Heksen sagde, nu er det klar. Nu er det klar. Tag den her trylledrik Tag den trylledrik. og få trolden til at drikke det. For at drikke den trold. Så falder han i søvn Så falder han i søvn. og sover i 1000 år. Så i 1000 år. Fedt nok. Fedt nok. Så har vi fred så længe. Så har vi fred så længe. De tog trylledrikken og tog afsted ud for at finde trolden. Heksen, hun gik ind på kontoret igen. Kom, den her vej, dreng. Nej, det tager nogen vej. Den vej. Godt. Bare følg efter mig. Jeg ved, hvad der er. De tog ud i skoven. Da de kom derud, så satte de sig lige ned her. Selv samme sted, som ridderen havde mødt trolden lidt tidligere på dagen. Nej, nu håber jeg, at han kommer igen. Jeg kigger lige. Nej, jeg tror ikke. Jeg tror heldigvis ikke, han er her. Vi har lige tid til at lægge en plan. Bare sæt dig ned, der sker ikke mig noget. Nu kommer en drage pludselig trampende. En drage kommer lige trampende ned ad stien her. Den stopper op og brøler. Et brøl, der ved noget. Så siger den, hvad foregår der her? Hvor foregår der her? I sidder på min plads. I sidder på min plads. Det skal I få betalt. Det kan I få betalt. Så siger ridderen, hør lige her. Hør lige her. Vi skal faktisk finde trolden. Vi skal faktisk finde trolden. Ja, og så skal han drikke det her. Og ja, så skal han drikke det her. Hvad for noget? Har du taget trylledrikken? Godt, fedt nok, godt. Nå, hvorfor det? Nå, hvorfor det? Fordi han gør alle bange. Fordi han gør alt bange. Og hvis han drikker det, sover han i 1000 år. Hvis han drikker det, sover han 1000 år. Okay, jeg skal nok hjælpe. Okay, så jeg skal nok hjælpe. Jeg er også træt af ham. Jeg er også træt af ham. Hvad er planen? Hvad er planen? Vi har ikke fundet ud af en plan endnu. Jo, jeg har en. Jo, jeg har en. Jeg tror, jeg glemte den. Nå, det var godt nok ærgerligt. Så siger dragen, hør her. Hør her. Hvis I lokker ham frem, Hvis I lukker ham frem, så gemmer jeg mig så dæmmer jeg mig. og bider ham i benet. Og bider ham i ben. Så skriger han. Så drejer han. Så kan I smide trylledrik i munden på ham. Så det er en rulledrik i munden på ham. Okay, jeg skal nok få ham frem. Og så hugger jeg ham over. Nå, okay. Så siger du, jeg klarer det med trylledrikken. Jeg klarer det med trylledrikken. Okay, jeg kalder på trolden. Jeg kalder på trolden. Og når han kommer, rækker jeg tungen af ham. Når jeg går, så rækker jeg tungen med ham. Så løber han efter mig. Så løber han efter mig.
Og så bider jeg ham. Og så bider jeg ham. Hold da op, mand. Spørgsmålet om den her plan overhovedet virker. Vi håber. Kom så, drenge, det er den nu. Du har trylledrik, ikke? Gem dig derovre, klar til at smide det ind i munden på mig. Du er klar til at bide mig i benet, ikke? Godt. Du er klar til lige at række tunge af mig, så jeg løber efter. Og så er det altså vigtigt, at jeg løber rigtig hurtigt. Hvis ikke du når at bide, så er du ude med ham. Du går bare hen og banker på ved troldehulen. Jeg hader at blive vækket i min middagslur. Hvem er det? Det er mig, Ridderen. Hvad ved du, Ridder? Jeg vil række tungen af dig. Nej, det skal du ikke sige. Så kommer han jo ikke ud. Nej, lige et øjeblik, så kommer han jo ikke ud. Du skal jo bare lade som om, du bare lige vil snakke med ham, ikke? Og så når jeg kommer ud, du skal nok stå her, lige der faktisk. Så lige når jeg kommer ud, så er det, du rækker tunge, og så løber jeg efter dig, og så bider du mig, okay? Okay, prøv lige igen. Prøv lige at banke igen. Hvem er det? Det er Ridderen. Hvad ved du, Ridder? Jeg vil række tungen af dig. Jeg vil ikke rækkes tunge af, men nu skal jeg komme efter dig, mand. Nu kan jeg godt sige dig en ting her. Du skal ikke række tunge af mig, nu skal jeg komme efter dig, skal jeg. Ind med trylledringen. Så hug den over, hvis du har chancen. Sådan der. Ved I hvad? Nu havde de i hvert fald fred de næste 1000 år. Stiftsnavns nu, så er den historie ud. Klap lige af dem når. Flotte unger. Super. Og dronningen og hendes hofdame klarede det også. Perfekt. Hold da op, mand. Det var noget nerve.